Jeg mener, jeg synes, guys, jeg har lavet det mest perfekte burger, der findes til kostplanen. Det er 100. Holy shit. Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her nye video. Lige en video lige starter, så vil jeg lige huske mig om, at jeg har lavet en gaming-kanal, og det vil altså sige, at jeg kommer til at uploade en hel masse video her på, hvor jeg spiller forskellige computerspil. Lige nu er jeg i gang med Red Dead video, hvor jeg spiller The Last of Us igennem i cirka en times tid. Så hop med på den kanal, der er link i beskrivelsen til den. Ved du hvad, guys, vi skal slet ikke være herover i dag. Vi skal over i mit køkken nemlig, eller over i min forældres køkken, fordi vi skal lave mad i dag. Hvad så sammen, det er fremtidsdirekt her. På grund af, at min mor hun sover ind ved siden af, så var jeg nødt til at være lidt stille. Så jeg opremser bare lige, hvad vi skal have her. Jeg har cirka 1 kilo kød, som jeg har haft i fryseren. Det er kyllingekød, inderfilet, mega god kød. Der er det lidt afhængigt af, hvor meget man vil lave gang. Jeg plejer at lave sådan cirka 1 kilo gang, fordi det er nok til, at jeg ligesom kan spise det et par dage. Og så er det også en stor portion, man kan marinere på en gang, og så kan man det ligge ned i køleskabet et par dage. Så skal man bruge teriyaki-marinade, fordi det er bare top banger. Man skal bruge rapsolie. Man skal bruge chili, of course, der skal smage noget. Man skal bruge paprika. Så skal man bruge sådan noget masala-krydderi her, fordi vi er lidt eksotiske. Så skal vi også bruge nogle tørret ramsløg. Og så noget citronpeber. Og sådan noget tredje krydderi, og det er sådan noget, man finder på det asiatiske marked rundt omkring i Danmark. Så skal man finde sådan små asiatiske supermarkeder. Det er selv alt det, man skal bruge til marinaden. Det, man så skal bruge til selve burgerdelen, det er nogle burgerboller. Her tager vi nogle chia-boller, fordi de er grove, og de er rigtig gode. De er også nemmere med på madpakken. Noget hjertesalat, fordi det skal ikke blive kedeligt. Nogle tomater. Og noget agurk selvfølgelig. Og så tænker jeg nok, okay, der skal der noget dressing i. Der bruger vi den her ketchup for Isis af, fordi at, den er uden sukker. Og den er der ikke så mange kalorier i. Det skal jo siges, at det her det er kostplan burger. Jeg har nok glemt at sige. Men det her det er den mest ultimative kostplan burger. Og I kommer ikke til at forstå, hvor godt det smager. I kommer ikke til at fatte det. Så jeg tænker lige bare, jeg skal næsten have t-shirt på, for det bliver varmt det her. Det bliver rigtig, rigtig varmt. Okay gutter, når jeg laver det her, så plejer jeg at lave det med i store portioner. Fordi jeg marinerer en hel masse kylling ad gangen, og det vil jeg også anbefale jer at gøre. Der er ikke nogen grund til at spilde alt det her marinade på kun én portion. Så derfor laver jeg cirka 1 kilo ad gangen. Der har jeg købt sådan en 4 kilos indefiler. I kan bruge hvilken som helst slags kyllingekød, stort set. Jeg vil anbefale indefiler, fordi de er små, og de er også meget fedtfattige. Så de er rigtig gode til selve kostplanen. Og så er de også sygt billige. Det er stadig lidt frossen noget af det, fordi det ikke er taget helt op endnu. Men det gør jeg ikke så meget. Vi kommer til at smide det kogende vand på. Alright. Nu har vi kyllingen. Det første jeg vil tilføje, det skulle være det her teriyaki-marinade her. Og teriyaki-marinaden, den behøver ikke at putte forfærdelig meget i. Man kan også godt argumentere lidt for, at det ikke er så sundt igen, fordi man putter det her i, men man skal ikke have så meget i det. Og det er også et helt kilo. Der er kun 100 kalorier på 100 ml, og du bruger altså ikke mere end 50-100 ml per portion, når du laver det her. Man skal bare lige have en squeeze af det. Og så man tænker, der er en færdig klat. Så er det så til krydderierne. Her bruger jeg noget paprika, og det kan jeg mega godt lide, så det fører bare en hel masse af. Så der kan man lige få nok af. Rigeligt med det. Chili. Det er jeg sgu også ret meget sukker for. Så den kan den egentlig også bare få en hel masse. Der var lige en god klat der. Voksne portioner. Så er der det tredje krydderi her, som er sådan noget, man kan få i asiatiske supermarkeder og sådan noget. Det skal man ikke bruge forfærdeligt meget af, fordi det er en slags salt. Så, og jeg prøvede at bruge det sidste gang, der brugte jeg lidt for meget, tror jeg. Så jeg tror, at det er fint. De her ramsløg her, de er også voldt gode. De lugter lidt sjovt, men det er lige meget. Det meste af det her, det er, at jeg købte faktisk Bilka, så de her, de i hvert fald får Bilka i. Så skal man også bare have en god plat ramsløg udover. Så har vi noget citronpeber. Så skal også bare lige have en lille, bare lige sådan det er der. Sådan der. Og så skal vi have det her masala krydderi. Og I bestemmer lidt selv, sådan, hvor meget I putter i at være. Man kan sige, det er ikke rigtig noget, det, så længe der ikke er for meget salt i, det er egentlig det eneste, I skal sidde og kigge efter, fordi det kan du godt få for meget af. For eksempel det her er der ikke rigtigt. Der er en lille smule salt i, som noget af det sidste krydderi. Så der er en lille smule i, men ellers så kan man godt spise det ret safe. Paprika det er også rent, så derfor ramsløg også. Det kan man også bare spise rent, chili og sådan noget der. Men salt, det skal man lige kigge lidt efter. Og så vil jeg slutte af med en lille squid olie. Sådan der. Så er det arbejde med. Og det er selvfølgelig også rapsolie, fordi det skulle være. Det er helt normalt rapsolie, så skulle det ikke være så usundt igen. Og så skal det bare køres rundt. Man kan godt se, at det bliver meget tørt det her, og det bliver måske ikke så nemt at køre rundt, så derfor smider jeg også en lille klat kogende vand oveni. Så det er egentlig også bare for at få mere væske, og for at få det marineret lidt mere. Så skal det bare køres rundt. Men eftersom jeg skal til at frokost nu, så tager jeg det bare med det samme. Men altså, man lader det her ligge i køleskabet i et par dage jo. Så f.eks. i morgen, der spiser jeg det igen.
Og så er det for lov til at ligge i døgnets tid, og det bliver bare mere og mere mørt for hver dag, der går. Og mere og mere juicy. Imens det lige hygger derover i marinaden der engang, og lige får lov til at marinere lidt, så vil jeg tage bollerne her engang. Der bruger jeg selv to boller, og det er også det, der er mega smart ved at bruge dem her, det er, at de let kan pakkes ind i folie eller standiol, og så kan man have med i madpakken. Og i dag skal jeg prøve noget, som jeg ikke har prøvet før med dem. Min oplevelse er nemlig med de her boller her, det er, at de ikke er særlig, sådan kan man sige, de er ikke særlig store. Så det, jeg vil prøve at gøre i dag, det er at gøre dem fladere, inden jeg putter dem i brødresterne. Prøv lige sådan en lille rund, eller en lille flad ind der. Vi kan prøve at lave to versioner. Godt. Så imens de laver, så kan man jo passende så begynde at lave grøntsagerne. Grøntsagerne er sunde, så derfor tager vi cirka 4 tomater. Og tager vi lidt over en halvanden agurk. Eller lidt over en halv agurk. Vi skal cirka bruge 1-2 tomater til selve burgeren. Og der kan man jo, hvis man er smart, skære dem sådan lidt sidelæns. Så man får sådan nogle lange stykker, som kan bruges. De her tre salathoveder her. Og så har vi løjet. Der skal vi bare have nogle løgringe. Så har vi egentlig alle grøntsagerne. Nu skal vi egentlig bare stikke kylling. Der putter jeg sikkert den her plade her på sådan noget 6 ud af 7 stykker på 9 skalaen. Lille klat olie. Så der er lidt arbejde med. Det er selvfølgelig induktion. Sådan der. Og hvor lang tid så skal have? Det har jeg ikke lige et tal på. De skal bare sikkert være sådan lidt gyldne på hver side. Og der viser jeg selvfølgelig lige, hvordan de skal se ud. Så skal jeg bare lige vente dem sådan, I don't know, hver anden minut. Alright. Så tror jeg, de vil være færdige. Så tager vi ketchup her engang. Vi har de to bunden lige her. Og der skal det siges, man kan altså ikke få for meget af det her. Så kan man lidt vælge, hvordan man laver lagene. Nu kan jeg rigtig godt lide løg, så de får lige lov til at få et helt løg hernede i bunden. Og så skal der to filer om på hver. Sådan der. Og så skal vi også lige have noget agurk. Og så topper vi også lige af med noget tomat. Og en skivesalat. Jeg tænker nok, der ikke er noget ost på, men det skal der heller ikke. Det er heller ikke nødvendigt, tænker jeg ikke i hvert fald. Det må jeg selv om. Og den flad der. Og den der flad her. Sådan der. Så er det sandhedens team. Jeg har prøvet dem her før, men nu må vi lige se, om de lykkes rundt igen. Men ja, sådan en lille slider her, den kan du tage med på madpakken. Jeg vil skyde på, der er omkring, den drøber man, det er fandme sådan, skal være en god burger. Jeg vil skyde på, der er omkring 600 kalorier i. Selve kyllingen, den er omkring 100 kalorier på 100 gram, så det er 200 kalorier. Plus marinaden vil jeg nok skyde den til 250, max. Og bollen, den mener jeg, den er 270 kalorier på 100 gram, så det er lige omkring 320 eller sådan der. Så alt i alt vil jeg sige, at der er omkring 550-600 kalorier her. Og hvis du ikke bliver mæt, så bare sørg for at spise nogle flere grøntsager, fordi det er god lige. Nå. Okay, den kører simpelthen helt nedad. Så ved man, det er en god burger, boys. Tag første bid her. Fuck, er det godt. Jeg synes, guys, jeg har lavet det mest perfekte burger, der findes til kostplan. Det er 100. Holy shit. Guys, gerne skriv noget under i kommentarfeltet, hvis I selv prøver at lave den her burger her, hvordan resultatet det bliver. Hvis I har alle de der ingredienser der, det er virkelig, det skal man ikke underestimate på nogen måde. Krydderierne. Kan man godt? Kan man tage mig seriøst med alt det her krydderen? Nå,
Det var da en succesoplevelse der. Guys, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med en video. Hvis I godt kunne bruge en opskrift til noget, så igen, så skriv lige noget kommentar på feltet. Men jeg gerne have, at jeg skal lave flere sådan nogle cosplay-videoer her. Men bare videoer, hvor jeg viser, hvordan man laver sygt foderen. Det der er med det, guys. Det er meget fint, at man kan finde ud af at lave mad, der smager godt. Det er ikke raketvidenskab, fordi der er fandme meget mad, der smager godt. Is, det smager godt. Det er ikke svært at lave mad, der smager godt. Det, der er svært at lave, det er mad, der smager godt og er sund på samme tid. Fordi hvis du steger en bøf i en halv liter smør, congratulations, du er fedtet ind. Men at kunne få det her til at smage godt, og få helt fedtfattig, sund kylling til at smage godt, det er fucking sejt. Og det her, det banger så hårdt. Kæft mig. Jeg vil spise min anden burger færdig, og ses vi bare i min næste video. Peace out.